Yes, jeg har lige stået op og seng og taget et glas cola, vi laver en video. Min førtidspension kommer i morgen tidligere. De har også brugt alle pengene til start. Så kan jeg ikke gøre noget i weekend, fordi der skal være penge i mandag. Nu må jeg ikke trække, jeg trækker bare pengene. Der er kun lidt over 1500 kroner tilbage på mandag. Jeg var i Netto, da jeg kan ikke huske, hvor jeg var ude på en tur. Og gik jeg lige og købt to af de der limecolaer, men så stod der en gammel dame og fumlede med en masse flasker, så gad jeg så ikke stå og vente 10 minutter. Så stod sådan en ældre dame med en masse øldåser og sådan rundt, og så ville jeg stå sådan der 10 minutter. Så gik jeg i Netto, solgte de to flasker og købte det her. Så jeg lægger til YouTube-video, så jeg bare går i seng igen.